Hej alle. Jeg, som har købt plads på sommereventet, som nu er udsolgt. Pisse fedt. Vi har jo fået aftalt allerede i sommeren 25 omkring den her lokation ved Hotel Signatur Storebælt. Det, der så i mellemtiden er sket, det er, at nu er der ikke et, men 2 bryllupper. Og de er meget, meget bange for, hvad betyder et bike-event sammen med 2 bryllupper, hvor det ene af dem nu er meddelt, det skal være på terrassen hele dagen. Det kan jeg sagtens forstå. Det er bare ikke, vi aftalte jo, og vi havde en aftale, og det er det, vi har solgt ind efter. Havudsigt, hotel og det hele. Vi har fået lov til at være her. Skal jeg lige prøve at vise jer det? Ude ved Knudshoved, den gamle bilfærgehavn, der ligger kursuscenter Knudshoved. Fantastisk område her også. Badebro lige herovre, få meter væk. Og når vi møder, så kører vi bare direkte herud. Dem, der er i bil, resten skal vi nok få transporteret herud til. Der er 1,5 kilometers gang langs med vandet. Herude kan vi være helt sikre på, for der bor ikke andre i nærheden, at der er ingen, der kommer og klager over høj musik. Vi har hele området herude for os selv, sammen med mågerne og sælerne og hvad der ellers er herude. Rigtig fed lokation her. Det var alt for nu. Vi ses til et udsolgt sommerevent. Husk nu at booke menuen aften, og husk også at booke hotelovernatning, hvis du gerne vil blive og hygge dig. Og der er godt med sol på i dag. Det er der også den 15. august. Det har vi i hvert fald bestilt. Vi ses.